den er. Jeg vil lidt kort indlede vores foredragsrække med en lille smule overvejelse, og bagefter det, så vil Emil tage lidt længere tid omkring det, som der kommer til at være aftens hovedtema. Og overskriften, den gamle Thomas Helmi-overskrift, det er midnat nu i Europa. Kender I den sang? Fremgangen, eller hvad? For 4 år siden, der var altså SF's valgfest til Europaparlamentet inde på Christiansborg, der tænkte jeg var en fremragende aften. Fordi hende, jeg havde ført valgkamp for, Emilie, hun er blevet valgt. Og SF gik fra 1 til 2 mandater, og der var endda enkelte tidspunkter på aftenen, hvor vi stod til 3. Jeg tænkte, det var fremragende. Næste dag så vågnede jeg op med tømmermand og skulle skrive en blog til Modkraft, som jeg skrev på det tidspunkt. Og så gennemtrålede jeg alle valgresultaterne fra alle EU's medlemslande, og jeg blev bare mere og mere nedslået. Ligegyldigt hvor man kiggede hen, bortset fra SF, så gik det bare tilbage. For Socialdemokraterne, også fra SF's søsterpartier i sådan centrum, venstre og grøn partier rundt omkring i Europa. Stort set over det hele. Labour fik hver 10. lønmodtager vælger i England. Det dårligste resultat siden 1. verdenskrig. Samme skete for SPD i Tyskland. Nu er det hele taget bare trykket godt og grundigt tilbage. Og det var 2009, altså 1 år efter finanskrisen, at det har lykkeligt svedt ud nu, begyndt at beskæftige sig med nogle andre ting, men så skete der det. For et par uger siden, ham der havde Niels Krause-Kjær, han spurgte mig, Mathias, hvordan kan det egentlig være, at efter finanskrisen, efter deregulering af finansmarkederne, privatiseringer, bekæmpelsen af fagbevægelsen, udhulingen af lønmodtagernes købekraft, hvordan kan det være, at når blå politik fejler, så stemmer folk bare endnu mere blot. Og jeg kan have 10 lette svar på det. Men det gik også op for mig under interviewet, at jeg kunne træffe dem ikke rigtigt. Desværre det rigtige svar. Men det er det, vi skal bruge noget tid på i de her aftener. Så det her grået og grublet lidt over lige siden. Hvis man deler Europas historie op siden 2. verdenskrig i nogle perioder, så synes jeg, det giver mening at sige, fra Hitler skyder sig selv i bunkeren til oliekrisen. Der er en periode, som man i amerikansk og engelsk litteratur kalder The Golden Years. I Tyskland snakker man om et Wirtschaftswunder, og i Frankrig snakker man om de 3 gyldne årtier, hvor man byggede velfærdsstaten op. Herhjemme er det Palle Frommer-årtierne, Grønningen. Vi havde vækstrater på 8, 9, 10, nummer 11%. Det eksploderede. Vi kunne drede. Det var det der villa og Vokse og Volvo, og folk flyttede til forstaden. Det gik kraftigt godt. Det vandt de røde, de her tider. Ikke bare sådan i regeringskontorerne, men også fagbevægelsen, den politiske økonomi svinger til venstre på universiteterne, i centraladministrationerne, ikke kun i Danmark, men i hele Vesten. Det var de idéer, der bar Socialdemokratiet her, Labour i England og lignende partier rundt omkring i Vesteuropa, som havde hegemoni. Det var dem, der ligesom styrede. Det var fedt at være en af dem, og man blev sendt i skrammekrogen, hvis man var en af dem, der mente, at man skulle køre nyliberal eller liberalistisk politik på det tidspunkt. Kommer oliekrisen herhjemmefra ved jordskredsvalget 73, hvor Glistrup, han ligesom meget præcist udfordrer de årtier. Han siger ligesom, er staten løsningen på alt? Kan man bare hæve skatterne og indsætte flere skranke, paver og papirnusser? Og kan det virkelig være rigtigt, at hver gang et menneske har et problem, en borger har et problem i samfundet, så skal det løses ved at hæve skatter eller afgifter og ansætte en ny offentlig person, offentlig ansat, som ligesom kan løse det problem, som det menneske har. Vi tænker tit på 70'erne som en rev-rød periode, men hvis man egentlig kigger lidt ud i Europa, så viser det sig egentlig, at fra oliekrisen og indtil næste fikspunkt, Berlinmurens fald i 89, Sovjetunionens sammenbrud i 91, de 15-20 år, der er det egentlig primært de blå, der er i offensiven. Det er de blå idéer, der får fat i økonomien, i filosofien, også i regeringskontorerne. Fagbevægelsen begynder at få problemer med noget, som vi ikke havde problemer med i 50'erne og 60'erne. Så det var de blå, der vandt den periode. Så er der så fra Østblokkens sammenbrud og ind til, hvad jeg vil sige, 2001, 11. september. Det er kendetegnet ved nogle nye røde idéer, vokser frem. Og man sætter sig i regeringskontorerne i England, i USA, men også herhjemme. Vi har Tony Blair's New Labour, som har bygget op omkring nogle nye filosofiske tanker, som man blandt andet underviser i de her lokaler.
Det samme gør Clinton i USA. Og Jospin i Frankrig. Og herhjemme har vi Poul Nyrup og Lykketoft, som ikke fører socialdemokratisk politik, som man kendte i de gyldne Palle From-artier, men som finder på... I virkeligheden så glemmer vi det tit i de her dage, hvor vi alle sammen omfavner Lykketoft og Nyrup og siger, at de var så frygtelig venstreorienterede. Det var altså dem, der førte den mest voldsomste privatiseringspolitik, Danmark har set nogensinde. Vi solgte Københavns Lufthavn, Girobank, TDC for mange milliarder kroner. Det var også dem, der satte dagpengeperioden ned fra 7 år til 4 år. Det var ikke, det er ikke for at sige, at de førte højreorienteret politik, men det var en ny socialdemokratisk politik, som voksede ud af nogle nye politiske ideologier, som kredser omkring Gerhard Schröder, hans forsøg på at flytte SPD'en på midten af den, eller af tysk politik, og Tony Blair, hans forsøg på at flytte New Labour ud af sådan det meget venstreorienterede fagforeningstradition i England, og ind på midten af Europa og middelklassen i England, og det samme ønskede demokraterne under Clinton at gøre i USA, hvor de var på jagt efter ham, de kaldte Joe Sixpack. I England kaldte de ham SX-man, og herhjemme har han så med 20 års forsinkelse fået navnet Blå Bjarne. Det korte og det lange er, når vi forsøger at erobre den politiske midter. Jeg ved ikke, hvad det hedder i Tyskland. Jeg har prøvet at undersøge. 2001. Det er altid svært at sætte sådan nogle datoer her, men for at ligesom skabe nogle rammer om diskussionen. 2001 flyver de to tårne ind i World Trade Center i New York. Og der kommer og åbner sig en ny periode, som jeg vil hæve der kort, som går fra 2001. Fra Bush, han siger, at hvis ikke man er med ham, så er man imod ham. Bemærk ikke den økonomiske politik, fordi det er ikke der, de store diskussioner er. Det er i det, man i nullerne kalder værdipolitik. Og som faktisk var, undskyld, helt ind til finanskrisens start i 2008. I nullerne var det de blå værdier, der vandt. Det var George Bush. Så kan man sige, at hvad med Tony Blair, han var rød. Ja, det var han, men på de afgørende politiske spørgsmål i nullerne, altså på værdipolitikken, der var han blå. Han var enig med George Bush i de ting. Sarkozy, Berlusconi, og herhjemme en fyr, som i virkeligheden også på international plan fyldte noget, nemlig Anders Fogh. Hvad snakkede vi om i nullerne? Vi snakkede om tørklæder, om rundkredspædagogik, om ny udenrigspolitik, om opgør med smagsdommerne. En masse områder, som vi som røde tabte. Vi tabte de politiske diskussioner i nullerne. Vi fik tæsk i valget i 2001, i 5, i 7. Ikke bare lidt tæsk, vi fik meget tæsk. Og særligt på de her områder, der definerede dansk politik, der fik vi en voldbank. Folk var simpelthen ikke med os. Men det skyldes flere forskellige ting. Nogle partier i centrum venstre anerkendte, der var nogle problemer, der skulle løses. Men havde nogle dårlige forslag. Andre partier ville ikke engang anerkende det, men hævdede, at det var et spørgsmål om tonen i indvandrerdebatten, eller et groft angreb på pædagogerne, når han sagde, at der var rundkredspædagogik. Eller at det var utaknemmelig behandling af Klaus Rifbjerg, når han gik til direkte angreb på ham. Men det korte og lange er, at vi tabte alle de værdipolitiske diskussioner. Jeg har selv brugt en del af nullerne på at prøve at sige til mig selv og til resten af til alle de forskellige politiske partier, jeg var medlem af i nullerne, at det duede simpelthen ikke. Vi var nødt til at vende de værdipolitiske diskussioner, ikke ved at efterhjælpe Pia Kjærsgaard, men ved at erkende, at der, hvor venstrefløjen var placeret, det var forkert. Vi måtte opfinde en tredje position. Jeg synes selv, det gik nogenlunde. Jeg synes selv, den integrationspolitik, vi endte med at gå til valg på, 2011, den var så tæt på at være perfekt, som man kan forvente af pragmatisk politik. Jeg synes også, vi havde ramt det rigtige uddannelsespolitiske standpunkt på. Blandt andet noget, det vi ser i Antonini's skolereform nu. Jeg synes, vi på udenrigspolitikken også havde måttet erkende, at vi har foretaget nogle fejl i starten af nullerne, hvor jeg synes, vi ligger mere fornuftigt nu. På alle nullernes spørgsmål, der var SF og Socialdemokraterne blevet enige om de rigtige positioner, som gjorde, man faktisk kunne isolere de radikale. For det var de radikale, der havde absurde standpunkter på det her. Det var os, der havde nogenlunde gode standpunkter, synes jeg. Og vi tænkte, ja, hver gang Vestager sagde noget, så sagde vi bare, kan du tælle til 90, Margrethe? Fordi på alle de værdipolitiske områder, der er vi sådan set, hvis ikke vi er enige, så kan vi i hvert fald lave en pragmatisk kompromis med Venstre og Konservative og lukke 24-årsreglen og lukke uddannelsespolitikken. I hvert fald de sådan afgørende opgør med ansvar for egen læring og sådan noget. Så kommer finanskrisen, som vi ikke rigtig læser, desværre. Det tager os flere år at fatte, hvad det egentlig handler om. Men det betyder bare, at nullerne, de definerende politiske emner i nullerne, de bliver ligesom rykket 10 trin ned af prioritetslisten, og nogle nye politiske emner opstår. Så nu har vi pludselig brugt en masse tid på at udvikle en tredje position,
på alt det, der fyldte noget i nullerne. Og pludselig viser det sig, at folk vil ikke diskutere 24-årsreglen. I 10'erne, der vil de diskutere, hvor meget man skal have i løn, når man sælger kaffe i de 3 år. Eller så vil de diskutere, hvor meget man skal have i kontanthjælp, hvis man hedder Karina og har 2 børn og i øvrigt har nogle psykiske problemer. Eller så vil de diskutere, om det er kabinepersonalets skyld, at SAS nu var faretruende tæt på at dreje nøglen rundt. Eller så vil de diskutere, om det er Danmarks største fagforenings skyld, at en stakkels iværksætter, der bare forsøger at skabe nogle arbejdspladser i Vejle, er på vej på røven. Det er for at sige, det er ikke for at sige, at vi ikke diskuterer værdipolitik mere. Jeg synes, der er masser af værdipolitik i de her emner. For eksempel lige, hvordan man skal behandle folk, som serverer kaffe for os i IC3-toget. Jeg synes, der er masser af værdipolitik i de her politiske emner. Det er bare nogle andre, end det var i nuller. Og det er nogle emner, hvor de røde er en mindretal i Folketinget. Og hvor det den her gang er Vestager, der kigger hen på SF og Socialdemokratiet og siger, kan I tælle til 90? Det skaber nogle gevaldige problemer for os. Ikke bare i meningsmålingerne og på Christiansborg, men også i hele den ideologiske debat i samfundet, hvor min påstand vil være, der får vi voldsmadret igen. Vi kunne løse meget, siger private ansatte tillidsfolk, hvis bare de offentlige ansatte ville begynde at lave noget. Hvis ikke de skulle have så høj en løn, mens de holdt pause. Altså, der er nogle økonomiske, værdipolitiske debatter, vi er ved at tabe. Og det er nogle af de debatter, vi gerne vil sætte fokus på i den her foredragsrække, fordi vi mener, at det er dem, der kommer til at definere 10'erne. Og hvis ikke vi ligesom... Hvis vi kommer med røven ind i årtiet, ligesom vi gjorde i nullerne, så kan vi bruge 5, 6, 7, 8 år på at finde vores penge. Vi er nødt til at komme med panden ind i de her diskussioner. Når Clement ringer og siger, vil du ind og diskutere fat i Karina, så skal vi sige, yes, det vil jeg godt. I tiltro til, at vi har et andet standpunkt end det, undskyld hvis jeg har stået nu, som jeg synes er Enhedslistens langt ude standpunkt om, at et hvert politisk forslag må handle om at få overførselsindkomsterne op. Og et lige så langt ude forslag, som er Joachim Olsens forslag om, at det alt må handle om at få overførselsindkomsterne ned, så skal de nok blive sultne nok at komme ind på arbejdsmarkedet. Vi er nødt til at tro på, at ligesom der i nullernes værdipolitik var 2 absurde standpunkter, og hvor vi måtte finde et tredje, så må det også være det i 10'ernes store værdipolitiske diskussion. Det er det, vi vil bruge noget tid på. Jeg er kommet med et enkelt eksempel, som jeg synes er meget aktuelt i det papir, jeg har delt rundt til jer. I går åbnede Copenhagen Fashion Week, som jeg kender til, for jeg kan se på Facebook, når der kommer, for jeg går på en højskole, hvor der gik mange designere. Så nu kan jeg se, nu er det travlt. Og jeg synes, det er et godt eksempel, fordi modeindustrien i Danmark, det er en succes. Vi tænker tit, at dansk eksport, det er nok noget med nogle termostater fra Danfoss og Lego-klodser og sådan noget. Det er det også. Men noget, som måske ikke fylder så meget på venstrefløjen, det er, at vi tjener boksen på vores modeindustri. Og det er nogle niche-produkter, blandt andet minkavl. Det er ikke mink, du har med. Og det, som interesserer mig ved minkavl, det er flere ting. Blandt andet, at det er en industri, der viser alt det, som alle partier efterhånden er begyndt at erkende. Nemlig, man kan ikke leve af design og udvikling og salg alene, men også nødt til at have produktion. Minkindustrien i Danmark har både minkfarme og designkontorer i indre by, og salgsorganisation og en udviklingsafdeling. Det er produktet fra start til slut, der bliver lavet i Danmark, og derfor er vi også i stand til at sælge det med en kæmpe avance i udlandet. Kineserne elsker det, fordi punkt 2, Danmark er kendt for godt design, vi leverer til tiden, og vi leverer en høj kvalitet. Det kan vi godt lide, kineserne. Det er dem, der køber mink af os. Vi tjener boksen på eksportsucces. Men alle dem, der er til København til mode i den her uge, de hvis der overhovedet er noget negativt ved minkindustrien, som har været i offentligheden, så er det jo det her med, hvad hedder de, Anima, den her dyreværnsorganisation, der lukker minkene ud, fordi minkene har det dårligt i stallene. Det er det eneste, jeg har hørt til minkindustrien. Og så nogle gange så rykker arbejdsgiver eller interesseorganisation for minkavlerne, de rykker sådan hele tiden sådan nogle ting i politikken, hvor der står, at de har det faktisk godt. Det kan godt være, der var nogen, der havde bymærker og sådan noget, men det er de færreste. Men for 3 måneder siden, der var der en fyr oppe i Nordjylland, der gik ned i sin lokale 3 fagforening og sagde, nu er det nok. Hvad kunne fagforeningen gøre for ham? Han arbejdede i en minkstald,
og han synes ikke, han havde ordentlige forhold. Og fagforeningen begyndte at undersøge arbejdsforholdene i minkindustrien i Danmark, fandt ud af, at der var lønninger ned til 60 kroner i timen. Og i sæsonen, det er sæsonarbejde, der arbejder man 14-16 timer om dagen, 7 dage om ugen, uden over arbejdsbetaling. Så, hvad skal man sige, bag facaden, bag eksportsuccesen, var der dårlige arbejdsforhold. 3F sendte et overenskomstkrav til minkavleren, som endte med efter en dags blokade at skrive under, og der er nu overenskomst hos den minkavler. Men det, de fik selvfølgelig blød på tanden, fagforeningen, så de har kortlagt hele branchen og fundet ud af, at der er ca. 50 steder i Danmark, avler mink. De har sendt et overenskomstkrav til alle 50 steder, og nu ser det ud til, at der kommer en omfattende konflikt i dansk minkindustri. Fordi som formanden for minkavlerne siger, det er det, vi ikke skriver under på. Hvis vi skal skrive under på 3F's mindsteløn, som hvordan, det afhænger lidt af, hvordan man gør det op, men det lander mellem 18.000 og 20.000 kroner om måneden for hårdt, beskidt, sæsonpræget arbejde. Med mængder, der råber og skriger ind i ens ører, selvom man har høreværn med radio i, forestiller jeg mig. Ikke? Han siger, så skal vi betale det firedobbelte af, hvad man betaler i tilsvarende industri i Tyskland. Jeg har også forsøgt at se, om jeg kan finde ud af, at det er i hvert fald det dobbelte. Om han så har ret i det firedobbelte, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald markant mere, end hans konkurrenter i Tyskland skal betale for præcis det samme arbejde. Så han siger, hvis 3F opretholder de overenskomstkrav, så er 3F skyld i, at en af dansk store succes vil lukke. De vil sætte mængden på lastbil, køre dem til Tyskland, få dem pelset og skinne og sortere dermed. 3F ryster ikke på hånden, og det skal vi selvfølgelig heller ikke gøre. Vi skal bakke dem 100% op i den konflikt. Men når vi nu er færdige med at bakke dem op, vi har lukket døren, så kan vi jo godt kigge hinanden i øjnene og sige, er det egentlig ikke et problem i Danmark? Forestiller vi os, at vi kan opretholde produktion i Danmark med lønninger, der ligger på mindst det dobbelte, nok også det tredobbelte af, hvad vores naboland har 80 millioner indbyggere, som ligger lige syd på grænsen og dygtig kvalificeret arbejdskraft kan levere til. Joachim B. Olsen har et bedre svar på, end vi har lige for tiden. Helt ærligt. Punkt 2. Minkindustrien, det er jo ikke Copenhagen før. Altså det er jo ikke dem, der står for salgsorganisationen for mink her i København, der er truet på deres lønninger. De har et brand, og om de skal betale folk 200-300 kroner i timen, det er sådan set ligegyldigt. Det er jo dem, der arbejder ude i provinsen på minkfarmene, der er truet på deres lønninger. Det er nogle kommuner i Danmark, hvor de her minkfarme ligger, hvor arbejdsløsheden er høj, hvor dem, der står til at falde ud af dagpengesystemet, er mange, og hvor kommuneøkonomien er trængt. Det er faktisk et sted, hvor de har behov for de her arbejdspladser. Vi vil til hver en tid sige som røde til hinanden, at arbejdsløse aldrig nogensinde skal tvinges ud i et arbejde til lønninger under overenskomsten. Men når vi har lukket døren, og medierne er gået ud, så er vi også bare nødt til at erkende for hinanden, hvis vi virkelig mener det, så har vi også en udfordring i et stadig stigende antal mennesker i de her kommuner på overførselsindkomster, som ikke tager det arbejde, der er i kommunen, men hvorimod, at man flytter folk ind fra Litauen og Polen til at lave arbejdet til 60, 70 og 80 kroner i timen. Det kræver ikke noget stort kørekort i nationale økonomi at regne ud. Sådan en kommunekasse, den går på røven på et eller andet tidspunkt. Hvis folk, der bor i kommunen og hæver overførsler, ikke er med til at tage det arbejde, der er i kommunen, og det må betale skat og finansiere velfærdsstaten. Et tredje problem, vi har, det er, at for 20 år siden, der havde jeg familiemedlem, der droppede ud af universitetet og gik ned på Oliemøllen i Aarhus, som er en stor industrivirksomhed på Aarhus Havn, og spurgte, om der var arbejde, og de sagde, ja, her er et par sikkerhedssko, bare gå ned i skibet. Det er ikke mere end 20 år siden. Altså, fra det ene sekund til det andet var han ansat på en stor dansk industrivirksomhed, og det eneste, han skulle have, det var to arme, der kunne bære noget. Så kunne han tage med et skib. Sådan er det ikke mere. Så alle de mennesker, i dag skal man have selv i en minkfarm, kvalifikationer, man skal kunne fremmedsprog, man skal kunne arbejde i et enormt højt tempo. Man skal kunne, jeg ved ikke, hvad fanden man skal kunne med minkfarm, men der er i hvert fald meget få arbejdspladser, hvor man bare skal have to arme for at fungere. Det betyder også, at folk, der ikke producerer 100%, der har et fysisk eller psykisk handicap. Folk, der bare er blevet kolde på arbejdsløshedsbænken og ikke har været tæt på arbejdsmarkedet i lang tid, de kan ikke bare gå ud på det danske arbejdsmarked i dag og producere 100%. Men det arbejdsmarked, der opstår, for eksempel på minkfarmene, det er ikke et rumligt arbejdsmarked, hvor der er plads til en flexjobber, eller hvor man langsomt kører en ind. Hvis ikke du kan matche 100%, så vil den danske velfærdsstat hellere betale overførsler til dig, end at have dig som en del af produktionen. Det holder heller ikke. Faktisk er der en hel række politiske, højaktuelle emner, som man kan pakke ud af bare en enkelt lille bitte minkkonflikt, og som vi ender med at tabe, også røde,
hvis ikke vi får diskuteret godt og grundigt, hvad fanden vi gør ved de her meget grundlæggende spørgsmål i velfærdsstaten, som kommer til at definere det her årti. Det er derfor, at de emner, vi vil tage op de næste 5 gange, ikke handler om nullernes politiske diskussioner, men om tiernes. Fordi det skal være sådan, at vi glæder os til tiernes politiske diskussioner. Det skal ikke være sådan, at vi fejrer det hele til side og ikke vil anerkende problemstillingerne. Fordi det, der skete i nullerne, når man ikke vil anerkende tidens store problemstillinger, så kigger folk hen på de partier, der vil anerkende det, og så køber de deres løsninger, uanset hvor gode de er. Hvis ikke vi vil have 10 år i mørket, når den her regering med næste folketingsvalg udskrives, så skal vi med andre ord være klar på de her diskussioner. Vi skal lade med at skyde hinanden ned, som jeg og mange andre er blevet, for at være asociale, eller for at skide på fattige karina eller noget. Vi er nødt til at anerkende, at vi har nogle problemer her, en politiske udfordring, som vi ikke har svar på, hvis vi skal være helt ærlige. Derfor kommer vi de næste 4 gange hjem så til at diskutere, hvordan bevarer man produktionsarbejdspladser i Danmark? Hvad betyder løn? Hvad betyder afgiftsniveauet? Og er det ren hippie-romantik fra venstrefløjen, hvis vi siger, at en efteruddannelsesrevolution af faglært og ufaglært arbejdskraft vil kunne løfte produktiviteten op på så højt et niveau, at vi kan holde til at have højere lønninger, end vores nabolande har? Derfor kommer vi til at diskutere de næste par uger overførsler. Ikke nødvendigvis satserne, men det spor, som jeg synes er rigtigt, som Mette Frederiksen har slået ind på, omkring ret og pligt. Hvis man skal ned under parolerne, hvad betyder det så i praksis, hvis man ønsker at flytte flere fra overførsler i aktiv beskæftigelse? Og punkt 1 er det jo overhovedet sådan en rød politisk mærkesag. Finansiering. Når vi er færdige med at sige, at vi vil have flere penge ud af Nordsøen, og at vi vil beskatte de rige, og vi vil have mindre byråkrati i kommunerne, alle de lette svar. Hvad er så de svære svar på, at væksten i Danmark kommer til at være lav de næste mange, mange år, og at befolkningens forventningspres på velfærdsstaten stiger og stiger og stiger? Udgifterne stiger både fordi, der bliver flere ældre, og de lever længere tid, men også fordi, at befolkningens forventninger til, hvad velfærdsstaten skal kunne løse, stiger og stiger og stiger. Hver gang, at folk, der forsker i medicin, de finder på en ny behandling, så forventer vi, som det helt mest naturlige, når vi kommer på hospitalet, det skal vi selvfølgelig kunne helbredes for, hvis det er opfundet, uanset hvad det koster. Men pengene bliver ikke flere, så hvad er den moderne omprioritering inden for velfærdsstaten, som ikke bare er de lette løsninger, som man kun kan skyde af, når man er i opposition? Og hvad med fagbevægelsen? Hvordan kan det være, at en restauratør, der opsiger en 3F-overenskomst og går over på en bevisligt ringere krigsfagoverenskomst, ender med i sommer næsten at kunne tryne Danmarks største fagforbund? Hvorfor er det kabinepersonalets fagforening, der får pistolen fra panden og får sagt, hvis I ikke ligger fuldstændig på knæ og kysser chefens sko, så er SAS gået konkurs? Hvorfor er det, at formanden for Dansk Jernbaneforbund, der i forgårs aftes var i fjerneren, nærmest skulle undskylde for, hvad hans medlemmer tjente, når de serverede kaffe? Hvorfor skal 3F nu skydes i skoene, at vi lukker, vi siger som medlem af 3F, en af Danmarks eksportsucceser, fordi vi kræver, at almindelig ufaglært arbejde skal aflønnes til 18.000 kr. Om måneden? Hvordan kan det være, at fagbevægelsen i sin, der hvor den burde have de letteste muligheder for at gå i offensiv, i praksis er i defensiv i den ideologiske debat, og at selv fagbevægelsens egne tillidsfolk er begyndt at stille spørgsmålstegn ved det, der er ryggraden i en overenskomst, nemlig lønafsnittet, er det i virkeligheden for højt? Det er de her ting, vi gerne vil diskutere med jer, men før vi kommer så langt, så vil jeg byde velkommen til Emilie, men jeg vil lige sige én ting til jer inden. Det er, noget af det, vi er gode til på venstrefløjen, det er analyserne og kritikken. Noget af det, vi er svage til, det er at komme konkrete politiske bud på, hvordan man så kan forandre det. Det vil vi gerne prøve at bruge noget tid på. Det skal ske et spændingsfelt mellem idealisme og pragmatisme. Jeg har selv prøvet at skrive et par citater, jeg godt kan lide i det der papir, det ender fra Olof Palme, som var meget kendt. Han var en idealist, han var meget kendt for at sige, at politik er at ville. Det er viljen, idealismen, tankerne, højt til loftet, kreativiteten i den politiske tænkning, der er det afgørende. Hans problem var bare, at han var den første svenske statsminister, der måtte afgive magten til de borgerlige efter indværende. Ja, i mange, mange år. Fordi han ikke kunne samle flertal bag sin politik.
Han skabte gejst og mobilisering bag det svenske socialdemokrati, men de valgte ikke statsminister, eller det gjorde de, men de tabte den også, og det var helt nyt i Sverige på det tidspunkt. Olof Palmes, en af Olof Palmes efterfølger, Göran Persson, som var statsminister, da jeg blev politisk aktiv i Sverige, han sagde som en lidt kritisk kommentar til Olof Palme, ja ja, det kan godt være, at politik er vilde, men det er først og fremmest at kunne, altså det afgørende for en socialdemokrat, siger han, det er at kunne fremlægge en politik, der kan skabe flertal, ellers er det sgu ligegyldigt, hvad man vil. Det kan man, synes jeg, også godt, man kan angribe lidt, fordi det ender tit i nødvendighedens politik, med at man bare siger, nå, men vi gør det, fordi det er det, der er flertal for. Man må også have en vilje, men det er i spændingsfeltet mellem det at ville noget og det at kunne noget, altså mellem idealismen og pragmatismen, vi gerne vil prøve at fremlægge nogle konkrete overvejelser til jer. Vi håber om ikke, at der er et færdigt program, når vi er færdige, men at vi som venstrefløj er kommet et skridt længere i retning af det, som Anna sagde, som ham Fukuyama beder os om, prøve at udvikle ikke et projekt, men nogle svar på tiernes store politiske spørgsmål. Men før vi går i gang, så nej. Jeg vil gerne argumentere for, hvorfor det er Emilie og Europa, vi har sat på først. Fordi det, som krisen i hvert fald har lært mig, det er, uanset hvilken vej, uanset hvilke svar vi finder på, så kommer vi ikke udenom, at vi er mere end nogensinde blevet europæere. Siger jeg som gammelt medlem af Folkebevægelsen mod EU, helt lortet. Som altid har stemt nej til alt, hvad der kom fra Europa. Jeg siger det bare, at det også for mig, at have arbejdet i byggebranchen med østudvidelsen og sådan noget, gør mig mere og mere overbevist om, alle politiske forslag, der ikke tager sit udgangspunkt i en europæisk kontekst, de er ligegyldige. Ikke at alt. Hvis ikke det tager udgangspunkt i eurokrisen i Sydeuropa, i institutionsbygningen i Bruxelles, i lønkampen i Tyskland, så er vi for lille et åndssvagt land til, at det betyder noget. Det synes jeg i virkeligheden også, at regeringens kickstart lidt er et eksempel på, at hvis ikke det sker fælles i Europa, så kommer man ikke frygtelig langt. Og det tror jeg, det er noget af det, Emilie Hunevedt taler om, og så overgiver. Så får den her.